Vi har arbejdet med Kina i nyere tid og den første opiumskrig, og vores første problemstilling lyder følgende. Hvad skete der under og efter den første opiumskrig, og hvorfor stiller England de krav, som er nævnt i Nanjing-traktaten? Ja. Den første opiumskrig varede fra 1839 til 1842. Inden da, helt tilbage i 1700-tallet, begyndte englænderne at importere en masse te fra kineserne. Omkring år 1800 importerede kineserne 12 millioner kilo te om året. Kineserne havde ikke interesse i englændernes varer, og forlangte, at alt teen skulle betales i sølv. Det gjorde, at handelsbalancen blev skæv, men det var i kinesernes favør. Det ændrede sig dog i slutningen af 1700-tallet, da englænderne havde forfinet en vare, opium, som der var stor efterspørgsel på i Kina. Det var en vare, der førhen var kendt til medicinsk brug, men da tobaksrygningen blev introduceret i Kina, blev det almindeligt at ryge opium. Opiumsmisbruget bredte sig til det meste af befolkningen. Det blev først et rigtig stort problem for den kinesiske regering, da misbruget blev almindeligt blandt kejserrigets soldater. Den kinesiske regering forsøgte sig med forbud, men dette havde ingen indflydelse. Opiumsimporten og forbruget var stigende. I 1839 besluttede kejseren dog at stoppe alt importen af opium, og man beslaglagde enorme mængder opium. Konsekvensen blev, at englænderne sendte krigsskibe til Kina, hvor de var stærkt overlegne, og det lykkedes hurtigt englænderne at få kineserne til forhandlingsbordet uden nogen britiske tab. Kina blev altså tvunget af englænderne til at underskrive Nanjing-traktaten i august 1842. Året forinden havde Kina allerede mistet visse rettigheder i Hongkong til Storbritannien, men nu fulgte der altså flere krav med. Nanjing-traktaten blev beskrevet i tredje kilde. Kilden er en førstehåndskilde. Det er en traktat, der blev underskrevet af den engelske dronning og den kinesiske kejser. Det er en troværdig kilde, da den er blevet nedskrevet på selve dagen for traktaten. Og et citat fra kilden står der, at den britiske dronning og den kinesiske kejser er ivrige efter at fjerne de misforståelser, og det er fjendtligheder, der opstod mellem de to lande, og har besluttet at slutte en traktat med dette formål. Altså, i virkeligheden var det englænderne, der var ivrige efter en traktat. Kineserne var derimod underlagt englænderne og var tvunget ved magt til at skrive under på traktaten, men det fremgår ikke af selve den her kilde. I artikel 1 i traktaten står der, at den kinesiske kejser måtte betale $3 millioner tilbage til de britiske købmænd som erstatning for, at de var blevet insolvente. For nu af kunne den kinesiske regering ikke længere tvinge de britiske handelsfolk til udelukkende at handle med bestemte kinesiske handelsfolk. Og som følge af artikel 4 blev den kinesiske kejser også tvunget til at betale $6 millioner, som svarende til værdien af den opium, der blev konfiskeret af kineserne i Canton i marts 1839. Og som følge af artikel 10 skulle kineserne også acceptere at åbne flere havne for englænderne. Derudover skulle import- og eksporttolden og andre afgifter være rimelige og offentligt bekendtgjort. Med gunstighedsklausulen indførtes, hvilket betyder, at et hvilket som helst privilegium, som en udenlandsk magtmonopol tiltvang sig, skulle gælde for alle andre lande. Allerede i 1844 opnåede USA og Frankrig samme privilegium. I det store hele var traktaten altså til for, at englænderne kunne få bedre handelsmuligheder i Kina, et land, som førhen havde været meget lukket for handel. Vores anden problemstilling lyder følgende. Hvilke syn havde Kina og England på hinanden, og hvad lå til grunde for disse syn? Og hertil vil vi lige starte med at kigge på Englands tidlige historie. England havde fra 1500-tallet og frem til 1800-tallet gennemført en kolonisering af en lang række lande. Og i Europa der vil man generelt bare begyndt at se udad. Der var en naturlig konkurrence mellem de forskellige lande, og på samme tid der skete der en industrialisering af England, hvilket betød, at produktionen og indtægterne de var afhængige af ressourcer fra kolonier, men også afhængige af handlen med de globale handelspartnere, herunder Kina. Altså blev handlen med Kina central for Englands økonomi. Det må dog
Det må dog siges at være et isolerende Kina og et imperialistisk ekspanderende England, som der faktisk mødtes. De så begge på sig selv som riget i midten, og på det her tidspunkt, der fremgår det tydeligt, at der var en klar nationalistisk tendens i det engelske samfund. Englænderne, de var selvbevidste om deres storhed og deres evner, og en anden tendens, der også var gældende på det her tidspunkt, det var nedgørelsen af fremmede kulturer. Kilde 2, som beskriver det engelske syn på kineserne, udgivet af London Literary Gazette den 2. april 1836, er en kilde, hvor den britiske ambassadør giver en karakteristik, beskriver hans syn på kineserne på vegne af en engelsk købmand og hans oplevelser. Det er altså en anholdskilde, da at det ikke er den engelske købmand, der selv har skrevet det ned, men den britiske ambassadør, der har skrevet det ned på vegne af købmanden, hvilket gør kilden en smule mindre troværdig, men den er ganske udmærket og benyttet til netop det, vi gerne vil bruge den til, som er at få et indtryk af det overordnede syn, som gjorde sig gældende på det her tidspunkt. Altså hvordan at englænderne så på Kina. Så vi skal ikke bide mærke i detaljer, men vi bider mærke eller fokuserer på det overordnede syn. Men det fremgår altså, at kineserne fatter sig selv som stærkt overlegen. Det står i kilden, jeg vil finde det, karakteriseret ved at være et enestående idiotisk, grisk og indbilsk stedigt folk. Altså fremhæves, og det at Kina på det her tidspunkt, eller englænderne på det her tidspunkt, mener, de ser ned på Kina. Ja. Og samtidig så fremhæves det faktum, at Kina råder over en stor del af den bedste jord i verden, og en befolkning, der udgør omkring en tredjedel af hele den menneskelige race. Så englænderne er bevidste om Kinas storhed også, og Kinas fordele. Nogle fordele, som de godt kunne tænke sig at tage del i. Og mellem linjerne så fremgår altså englændernes interesse i Kina. Ja. I kilden der står der også, at Kina besidder en mytisk uigennemtrængelighed for at sikre sig alle fordele, udviser de i stor stil en ekskluderende adfærd. Altså fremgår det, at englænderne er utilfredse med kinesernes adfærd. Og englænderne er højst sandsynligvis også utilfredse med måden, hvorpå handlen foregår. På det her tidspunkt, der var Kina selvforsynende og ikke interesseret i andre landes varer. Og derfor der bestod handlen udelukkende i eksport. Kina de var overlegen, når det gjaldt handel med andre lande. De konverserede og handlede kun med udfrakommende på deres egne særpræmisser. Og den store efterspørgsel efter te i England, den blev aldrig nogensinde udlignet af en kinesisk efterspørgsel på engelske varer. Englænderne de skulle betale med sølv i meget, meget lang tid, og det skabte, ligesom jeg nævnte før, en skæv handelsbalance til fordel for Kina. Det er netop også derfor, at England har det her syn på kineser. De er ikke blevet behandlet som ligeværdige handelspartnere på noget tidspunkt. Men altså Kinas syn på englænderne, det var dog lige så høj grad negativt. Og i kilde 3, som er en rapport om fjenden, altså det vil sige englænderne, der blev afleveret i 1940 til kejseren, den kinesiske kejser, der fremgår netop kinesernes syn på England, eller på englænderne. Dog så kan man sige, at ja, det er en førstehåndskilde, og forfatteren er ukendt, hvilket gør, at kilden ikke er forfærdeligt troværdig, men den er udmærket og benyttet til det, som vi skal bruge den til, og det er at kigge på det generelle, eller ja, det syn, der var på englænderne på daværende tidspunkt. Og i rapporten,
der betegner kineserne englænderne som, var bare en ubetydelig afskyelig rejse, der udelukkende stoler på deres stærke skibe og deres store kanoner. Og det her, det understøtter netop, at kineserne, de var opmærksomme på daværende tidspunkt, at England havde den her teknologiske overlegenhed. Måske ikke, at englænderne var teknologisk overlegne, men at de havde nogle fordele, når det kom til teknologi. Det var deres stærke side, militær teknologi. Samtidig så fremgår det, at Kina, de føler sig stærkt overlegne. I kilden der står, til trods for deres fartøjer er vandtæt, kan de ikke modstå ild. Derfor kan vi let brænde dem. Besætningen vil ikke være i stand til at modstå vores klimas haven, og de vil helt sikkert blive ramt hårdt af de høje temperaturer. Altså fremgår det, at Kina, de tror på sig selv, de sætter ikke deres eget lys under en skæppe, og de anerkender ikke Englands styrke på det her tidspunkt. Slutningsvis står der i rapporten, derfor udover at foragte fjenden, behøver vi ikke at frygte den. Og altså taget i betragtning af, at kejseriet vaklede i 1800-tallet, og at Kina på det her tidspunkt var tilbagestående i forhold til de europæiske stormagter, der både var overlegne industrielt, økonomisk og teknologisk, så kan man altså sige, at kineserne de ikke satte deres eget lys under en skæppe. Og det var måske netop det, som var grundlaget for, eller det essentielle i hele den her konflikt, og det der skyldes, at Kina gang på gang måtte lide nederlag. Det var måske netop det faktum, at de ikke anerkendte de anerkendte simpelthen ikke fjendens styrker. De undervurderede England. Vores tredje problemstilling lyder følgende. Hvad var konsekvenserne af Kinas nederlag i den første opiumskrig? Og de direkte konsekvenser af første opiumskrig var Nanjing-traktaten. Englænderne fik Hongkong, og fredsforhandlingerne de var her til englændernes fordel. Og det var altså her, at fremmedmagterne første gang begyndte at komme ind over og dominere i Kina. Og da traktaten den ikke blev overholdt, så udbrød anden opiumskrig, som var en krig, der netop blev igangsat, fordi at Kina havde krænket den engelske ære ved at bruge, hvad man fra Englands side mente var uretfærdige metoder for at stoppe opiumshandlen. Og kinesernes fremfærd blev altså fra engelsk side set som et overgreb. Og i de efterfølgende år, der opstod der en masse indre oprørsbevægelser i Kina, som en reaktion på fremmedmagternes dominans. Bondeoprøret var et af de første oprør, der opstod, og det her oprør det opstod netop fordi, at bønderne de ikke brød sig om det fremmede styre, da de mente, det var korrupt. Og Taiping-oprøret var også et andet tidligt socialt oprør mod det undertrykkende feudale regime. Og Taiping-oprøret var en af de største borgerkrige i historien. 20-30 millioner mennesker døde som følge af de voldsomme krige mellem oprørerne og de kejserlige tropper. Taiping-oprørets tilhængere var inspireret af bibeltekster med Karl Marx tanker, og i det hele taget bare utilfreds med den måde, som man handlede og interagerede med Vesten på. Og bevægelsen sejrede i 1850 med en kejserlig hær, og man var nu blevet utrolig mange. Og den sidste og største konfrontation mellem Kina og de imperialistiske magter, det var bokseropstanden. Det er for sjovt, at der er bokserhandsker, men ja, bokseropstanden, som startede med en konflikt mellem religioner, som udartede sig i vold. Først var det kristne konvertitter, som blev opfattet som agenter for fremmede magter. Og bokseropstanden, okay, det er ikke rigtigt det her. Vi gemmer bare lidt optagende. Ja, det tror jeg. Okay. Du snakker bare. Og den sidste og største konfrontation mellem Kina og de imperialistiske magter, det var bokseropstanden, som startede allerførst med konflikter mellem religioner, som udartede sig i vold. Det var altså først og fremmest kristne konvertitter, som blev opfattet som agenter for fremmede magter, og dette skabte konflikt. Men senere hen der blev bokseropstanden et folkeligt oprør, der var rettet imod Qing-dynastiets fremmedherredømme. Og efterfølgende så begyndte det altså at rette sig direkte mod de imperialistiske magter.
Og den kinesiske overklasse sympatiserede med bokserne, og det blev faktisk en alliance mellem centraladministrationen og bokserne. Altså var det bokseopstanden ikke kun bestående af én social klasse. Der var altså her tale om en patriotisk og også en national protest mod udenlandsk dominans. Og i perioden, hvor bokseopstanden hærgede, herskede der angst, og landets tilstand var kaotisk. Dette fremgår af vores kilde her fra kilde 4, en beretning om bokseopstanden, en missionærhustrus historie. Kilden er en beretning skrevet i 1900, og vi kan blot benytte den til at få en indsigt i, hvordan en udefra oplevede disse store optøjer, og hvilken stemning, der prægede Kina på dette tidspunkt. I citatet står der: næste dag var så slemt for os. Bokserne var omkring huset, og først om natten kunne vi gøre os håb om at flygte, hvad enten det blev til vogns eller til fods. Det fremgår altså af citatet, at der var en stor stemning af angst og panik. Missionærhustruen skriver følgende hjem til hendes mor i Danmark: Vognene kom imidlertid ikke, hverken om natten eller om dagen. Vi lukkede alt, hvad der kunne lukkes ude, og gjorde os redde, men var jo stadig noget ængstelig for det øjeblik, vi skulle ud, og porten skulle åbnes. Til der var masser af folk derude. Lige oppe ad porten var de presset, de råbte og skreg og dundrede på porten, og ville jo ind, hvad de naturligvis ikke kom. Her mærker man altså, hvordan at det har været midt i det kaos, og samtidig får vi et billede af, at dette oprør ikke bare var bestående af ganske få mennesker, det var derimod en stor mængde mennesker. Ja, og hvis vi kigger på Kina i dag, så kan vi også sige, at Kina har været bemærkelsesværdigt svære at forhandle med, og har været det af FN's medlemslande, der har været allersværest at forhandle med, når det kom til miljø. Kina er i det hele taget bare, eller har været indtil videre, meget tilbageholdende i globale aftaler. Og det kan altså skyldes, antager vi, at Kina har sin historie i baghovedet, når Kina forhandler med Vesten og resten af verden. Men i dag der er Kina igen blevet en stormagt på den internationale scene.